Wow! Velkommen til min videoblog nummer 6. Ja, jeg er ude og går her i det dejlige vejr. Det er jo fantastisk dejligt snevejr. Stille og roligt, men det er altid skønt. Halløj! Så er vi tilbage igen, mor og mig. Vi sad lige og tænkte på, hvad kan vi fortælle af nogle sjove ting fra vores liv? Der var jo min bedstemor. Hun var altså en rigtig fantastisk person. Hun var mega sjov, og jamen, hun havde simpelthen et grin, der gjorde, at man kunne bare grine af hendes grin. Det var sådan set ikke sjovt, det hun fyrede af, men bare det der, hendes grin i sig selv, det var mega sjovt. Det kunne få humøret op alle steder. Men så var der en gang, nu vil vi selvfølgelig ikke nævne navn, men hun kom sammen med en gut på et tidspunkt, op i alderen der, og vi kalder ham bare Knud. Så var der på et tidspunkt, at de havde jo haft et forhold, og så gik det så forbi, og så min bedstemor, hun var altså rigtig træt af ham, er det ikke rigtigt? Jo, hun var rigtig galt for ham. Ja, rigtig super. Ja. Sådan er det tit, du ved, hvis man har haft en eller anden, og så er der et eller andet, der går galt, og så bliver de sådan lidt sure på den bagefter, ikke? Ja, så hun var rigtig sur på ham. Ja. Så havde hun så meget med, at så snakker hun altså ikke så pænt om ham. Det gør hun altså ikke. Nej. Så var vi oppe ved noget familie med dem, og så deres lille dreng, nu nævner vi jo ikke navn, han var ikke så gammel længere. Hvor gammel var han? 7 år. 7 år, ja. Og så har han jo hørt, at min bedstemor, hun sagde et eller andet med, at hun ville simpelthen ikke eje ham der, hendes forhenværende kæreste, på hendes lokum. Nej, det er rigtigt. Nej, det er der med det. Og så var det tilfældigvis en gang, han kom derop, ikke? Jo. Ja. Og der var ham med den lille dreng, der også i familien. Ja. Og I ved jo godt det der med børn, de siger jo alting uden at tænke sig om. Og så sagde hun lige pludselig, bedstemor, var det ikke ham der, du ikke ville eje på dit lokum? Jamen halløjsa, jeg er i studiet igen, skal optage Kig ind programmer, og det er jo med folks hobbies, og jeg har besøg af Thomas Øm. Han er lige der. Og Thomas og mig, vi skal til at tale lidt om IT, alt det der med computer og så videre, programmer og ting og sager. Så er du spændt, Thomas? Du har faktisk været på besøg en gang meget, før. Meget. Ja? Det er det, nu endte den her gang jo. Det er jo det, det er jo det. Der er lidt, sidste gang, det var noget med Smil Internetavis, som du også er på. Ja. Og du interviewer også mange spændende mennesker, blandt andet Susi og Leo lige her på sidste. Ja. Det er jo virkelig kendtiser, kan man sige. Ja. Så, men som sagt, lidt herfra studiet. Halløj, så er vi tilbage igen. Og vi har selvfølgelig en ny historie fra min gode gamle bedstemor, som desværre ikke er. Ja. Nej, hun døde for mange år siden. Men hun var en frisk, fantastisk person, men hun var også rigtig sjov, fordi jamen, hun fyrede så meget sjovt af, og man kunne ikke lade med grine af hende. Nej, det kunne man ikke. Nej. Og det var jo det der med, at hun tit tænkte højt. Ja, hun glemte jo helt, at man tænkte, og så brugte man ikke munden. Ja. Hun brugte jo munden samtidig med, hun tænkte. Ja, det så det vil sige, at alle mennesker kunne sådan set høre, hvad hun sagde. Ja, det kunne. Det var også en gang på gaden. Ja. Altså, så kom det igen, at hun var lidt for tyk. Mm. Og så så hun lige så højt. Altså, så tyk ham der. Ej, det er godt. Og jeg blev flå. Ja, så var der også sådan, når der var nogle børn, der skreg, de forvandlede børn, og de der skriger, så var hun lige så højt. Det var hun lige skal sige en supermars, som hun kunne gøre. Ja, det var ikke så godt. Nej. Nu var det jo, jeg kunne godt kravle din musehånd. Ja, du har kravlet til din musehånd. Ja. Men det er også sådan, at man kan vende rundt og sige, at altså, hun var jo også meget døv, så det var måske også derfor, hun efterhånden ikke tænkte over, at hun egentlig sagde det. Nej, det kan godt være. Ja, det ved man godt. Nå, men lige lidt sjove minder herfra. Ja. Lige nu, der sidder jeg hernede i studiet. Jeg skal til at lave nogle, kig-ind-programmer, som det kaldes, og det er jo programmer, hvor jeg har besøg af folk, og de har jo nogle hobbies. Og i dag, der har jeg besøg af Birgitte, og hun sidder lige her. Hun laver sådan nogle fine dukker. De ligner
næsten et rigtigt barn. Og det er noget, der tager rigtig lang tid at lave. Omkring 100, er det 100 timer, du sagde, for sådan en? 80-100 timer. Det er fuldstændig vildt, men de ser godt nok også flot ud. Så hvad så, Birgitte? Er du frisk, og er du klar til at lave et kigging program? Ja, det er jeg. Ja, Så du har ikke nerve på eller noget? Nej, måske mest over det hele så. Ja, lidt. Det er også lidt. Ja, ja, lidt. Jamen, super godt. Her var i hvert fald en lille privat optagelse fra studiet, inden vi går i gang. Ja, det er jo godt nok nogle snitter i dag, kan man roligt sige. Og ja, det er jo altid dejligt med lidt sne. Det er da sådan lidt hyggeligt, synes jeg. Jeg holder faktisk min morsbil. Tro det eller ej. Noget helt nyt. Jeg sidder i studiet. Det er måske ikke noget musik. Men jeg skal til i gang med at kigge ind udsendelse omkring folks hobbies, og jeg har Anders på besøg her. Og han er jo lysmand, eller hvad man kalder ham det. Yeah. Han er i hvert fald, han interesserer sig meget i lysshow. Så det vil sige, at han har styr på det med at sætte lys på folk, og også få noget, der ser flot ud, og lave noget, der ser flot ud, ikke? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Ja, men nu sidder vi jo her, og vi skal til i gang med programmet. Og har du været i fjernsynet før? Jeg har været en enkelt gang i TV Glade i Esbjerg. Ja, okay. Og det er faktisk ikke så langt siden, vel? Nej, det var i november måned. Jamen, så er du en rutineret her, ikke? Det var styr på det. Så nu skal vi i hvert fald i gang. Men det jeg kan sige her nu, det er, at sådan lige for at fortælle kort, så Mikkel han tæller ned derinde 3, 2, 1, og så går jeg på, byder senere velkommen, og så byder jeg også dig velkommen, og så stiller man spørgsmål, så kører vi det ud af, og så til sidst, ja, så er det, vi ender med mit gode råd jo, ja, som naturligvis er ekstrem anderledes, og måske slet ikke så godt alligevel, men det må du så se, hvordan det bliver. Men det var lige lidt privat her fra studiet. Hallo, så er vi tilbage igen, mig og mor, med en ny sørøverhistorie, eller ej, det er faktisk en historie fra familien. Ja. Nu nævner vi selvfølgelig ikke navn. Nej, nej, nej. Men hvad var det, du synes, det kunne være sjovt at fortælle? Jamen, det var en gang, at vi var sammen der alle sammen. Ja. Og så de her børnebørn også. Mhm. Og så var det en og Camilles søn, og de havde en kæreste med hjem. Mhm. Og hun kunne lide fisk. Og vi spiser meget fisk i vores familie. Ja, vi fik jo meget fisk. Ja, ja. Men det kunne hun jo gøre, hun ikke kunne lide. Nej. Men så lige pludselig så er det mindste børn, at jamen, hvis du ikke kan lide fisk, så kan du altså være i den her familie. Ej, det var ikke godt. Det var ikke godt. Det glemte jeg godt nok. Nej, så har hun garanteret ikke følt sig godt tilbage lige der. Nej, nej, det har hun selv, ja. Nej, men han så altid noget lige ude. Ja, ja. Jamen, den blev det bare en gang. Ja, nemlig. Lige nu, der er jeg her i studiet, jeg skal i gang med at optage kigge-program om folks hobbies, og jeg har Michel her i studiet. Hej. Han er jo en cool fyr. Han dyrker det her thai-boksning og mixet med grappling-boksning. Ja, det er rigtigt. Ja, så. Det er en sjov sport. Ja. Det gør lidt ondt, men det er lidt meget hyggeligt alligevel. Du får afreageret lidt. Ja, det gør man lidt dejligt. Ja, ja. Så han får fyret noget energi af. Så ham skal jeg til interview nu her i mit program Kig Ind. Så det er lige lidt backstage til jer, siger vi. Hallo. Det er jo selveste Jack her. Den er jo en rigtig sød hund, men den er også nogle gange lidt speciel, må man sige. Den har i hvert fald temperament. Det er en lille hund, men den tror, den er en kæmpe, kæmpe bovse, som kan klare alt. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi det er jo sådan en lille bitte hund på 5 kilo. Men nogle gange så, hvis den ser en eller anden gravmaskine udenfor eller sådan noget, så er den parat til at gå til angreb med det samme. Den tænker ikke over, at den sådan set bare kan trumle ned. Nej, den tror, den kan klare den der gravmaskine.
Og biler, det kan den også finde på at fare efter, hvis det skulle være det. Den er simpelthen overbevist om, at den kan det hele. Den klarer alt. Den er kort sagt frygtløs. Leo, der er på vej over til Spar. Jeg skal lige over og købe lidt ind. Så det er altid godt at få lidt på madhyllerne. Jamen, det var så slut her for min videoblog nummer 6. Og husk nu at gå ind og abonnere på min YouTube-kanal. Og der er faktisk også en side på Facebook, hvor at, den hedder Jørgen Bertelsen VLOG videoblog. Så bare gå ind og tryk synes godt om der også. Vi ses! Ja, hej!